Kom her. Så tag sådan en, du skal tage sådan en stang. Ja. Og så prøver jeg lige at starte den her. Jeg er ikke så god til det, jeg er ikke så klog. Det går jo. Hvem er hvad? Hvad går det her ud på? Det ved jeg ikke. Den, der skyder flest kugler ned, vinder. Okay. Og så hvis man siger, hvis man ikke får en kugle ned, så må man ikke skyde. Men hvis du får en, så må du godt skyde en til gang. Lad os sige det. Nej, du starter. Kom, Torben. Selvfølgelig har jeg. Du skyder bare. Okay. Ja. Der fik du en. Okay, så du fik... Ej, du fik 2. Det var godt. Jeg står lige og spiller pool med ham, okay? Lad mig lige leve. Ja. Torben, du ringer bare, hvis han gør noget. Jamen. Ja, han vinder over mig, det her, altså. Hvor skal vi lige have den næste? Yes, det skal vi i hvert fald, Torben. Eller lige væk, vi spiller lige pool her. Fuck! Ej, pis. Du har bank i pool. Du ramte ikke. Ej, den var ikke god, den der. Så må jeg heller lige få en i. Ja, det... Du må lige få en i hullet. Ja, det kommer en der. Jeg skal lige ud, Torben, desværre. Nej. Du vandt. Okay, ja. Jeg vandt. Han er dårlig. Han kan hjælpe.